farfars træer. Alle farfars træer. Alle farfars træer. Jeg regner med, det er overlånt. Det må ikke falde på. Jeg er lige blevet færdig med det, jeg gik i gang med. Nå. Hvorfor lavede vi ikke den, hvor du stod ikke frem til det? Det gjorde de nok alligevel. Det må jeg. Torbjørn Bager var fra Arden. Han har været højskolelærer i mange år, på blandt andet på Rude Højskole, og har været leder af Solgården op i Arden og arrangeret ture både til Norge, Færøerne og Island. Værsgo, Torbjørn. Deroppe, hvor jeg kommer fra, der har man jo også oplevet Sankt Hans. Om ikke helt på samme måde, som man har gjort det her. Men det ligner. Men det, som vi, når vi nu synger her, vi skal have heksen på bordet her og Brandeby, så har det en særlig betydning deroppe. Deroppe var det sådan, at i 1500-1600-tallet, der sagde videnskaben, at alt ondt, alt djævelskab kom fra nord. Og det vil sige, at der havde hekse og trolde jo altså særlig tilholdssted på Domen, et fjeld mellem Varde og Kiberg, et langt fjeld. Der påstod man, at heksene holdt sabbat Sankt Hans. Og så havde man jo samerne, som jo kom, som var mærkelige mennesker. Og samerne kunne jo ganne, det vil sige, de kunne spå, de kunne give ondt fra sig og godt fra sig. Og samerne havde nogle specielle, de havde nogle vindknuder, som de kunne sælge til det sejlende folk, som man kunne binde havet. Og det troede folk på alt det der. Og så kom de jo altså, kom den katolske kirke jo. Og i 1599, der lavede Christian den 4. en tur nordpå. Det vil sige, at han rejste hemmeligt. I november i 99, der startede 3 både fra Helsingør, fra Øresund og derud. Den ene af dem hed Victor, og høvedsmanden ombord fra Victor hed Christian Frederiksen. Det vil sige, at kongen rejste under pseudonym, og han skulle helt op til Varde. Og han kom derop og kom ind på Varde fæstning, og der fik han jo også beretninger om trolddom, så var der. Og Christian IV, han sagde jo, at nu skulle det der have ende. Og så kom der jo altså gang i troldskaben. Det vil sige, at der grænsede man på bogen i løbet af nogle få år 137 mennesker. Og så troede man, at man havde slut på galskaben, så var ondskaben over. Men trolddom har de jo blevet ved med at tro på. Og det vil sige, kloge koner og kloge mænd, det var jo ofte dem, der blev udlagt som sådan. Men i vore dage, der har vi jo bare det her hyggelige og dejlige, at vi ser på bålet. Og jeg skal egentlig ikke sige mere, end jeg skal læse et digt. Det hedder Hækkenfeldt. Og det er altså en af poeten, en af Poul Sørensens barske børnerim. Og det omhandler altså her nu Sankt Hans. Og det er sådan her. Alfred havde stavlet grene til Sankt Hansborg helt alene. Øverst som et pust på bukken sad de aktivt eksedukken. Far kom ud og tændte ild. Heks og bål brændte. Lydans og flammespil grebede så familien til. Alles øjne havde glans under sangen om Sankt Hans. Slut det sidste lydesklappen. Det var tid til aftenkaffen. Pludselig fra far det lød, mens den aller sidste glød søvnigt ulmede i blæsten. Hvor er bedstemor forresten?